Sømand ombord, tro mig på mit ord. Skuden er lille, faren er stor. Men der hvor hjertet det banker, der ligger vi til. Hvis skibers kone vil. Vi er alle sammen på den samme galej. For vi skal jo alle sammen samme vej. Sømand ombord, tro mig på mit ord. Skuden er lille, faren er stor. Men der hvor hjertet det banker, der ligger vi til. Hvis skibers kone vil. Det er mere at holde stilen, lige meget hvad der sker. Især hvis man er med som blind passager. Sømand ombord, tro mig på mit ord. Skuden er lille, faren er stor. Men der hvor hjertet det banker, der ligger vi til. Hvis skibers kone vil. Hvis skibers kone vil. Tænk at sidde på Zanzibar, ikke nikkel, røvbar. Banke på en nære-cigar. Hvad vi har. Opgave. Uden at I skal gå ret langt. Vi har en station hernede ved bænken hernede på græsplænen. Så har vi en nede på stranden, og så har vi en ude ved det røde hus. 4 starter, ikke? Skal vi følge efter? Skrev Carl Nielsen melodien til Jens Weimann? Nej. Det gjorde han. Var det Carl Nielsen, der kom ind? Det var ham den anden. Hvad var det i? Kan man se et halvt grisehoved med 2 øjne? Ja. Nej. Hvad er jo. Ja, den var tricky. Der er jo noget i den. Jo, jamen den er alkoholfri. Det er et spørgsmål, du skal tage stilling til.
gælder det om at komme fri af hinanden, uden at det på den anden side af det sorte her, det kommer ud over ens håndled. Det vil sige, at man må ikke tage den af på noget tidspunkt. Jo. Nej. Så skulle den ned om mig. Men det bliver den sgu da ikke, det kommer den da ikke af på. Nå, så prøv det. Det var forkert ben. Ja. Nej, den hjalp ikke, den der. Nej, hvad igen? Det er luftbad. Dengang ser jeg bare. Ja, fint år. Nej, fordi så er du stadigvæk på en tegn. Og hop, og så der er det luftbad, og så kan vi komme ud og alle sammen tage sig op derhen. Så. Ja, vent. Det her, det er min kasse. En sømand, han må lide. Ja, vi har en sømand, der må lide en ene gang. Ja, og I kører bare derud, kan jeg høre. Jo, men det er da det. Har vi den sejler på? Ja, Rolig nu. Ja. Det er her. Begejstring ved ingen. Over min hånd. Ja, det er så nemt. Så, jeg må kunne give et halvt point. Hvorfor tænker du ikke på det derude?